Mine udgangspunkt er som keramiker jo altid, at jeg har noget natur. Jeg kan ikke undgå ikke at være fascineret af strandting, kål og naturobjekter som skaller og alt muligt. Og når jeg så skal i gang med sådan et projekt som og beslutter mig for at lave en jordsøjle, så er det jo også sjovt at sige, men så vil jeg prøve at se, hvad sker der, hvis jeg graver ler op fra det sted og brænder det. Det var sådan 3 forskellige prøver, skåle, ikke, som jo på en eller anden måde går over i det her, hvor jeg arbejder med forskellige strukturer. Og lejer, det er en jordsøjle eller jordbord, hvor man så kan se forskellige fossiler og mos og andre ting. Det er meget sjovt, hver gang vi laver de her lokusudstillinger, så er jeg meget giver mig selv den dogme, at det er lidt ude på dybt vand, jeg forsøger at lave noget nyt. Og det er også meget spændende, fordi det giver ligesom noget helt andet end det, jeg normalt vil lave. Der laver jeg mere brugsting. Har jeg så forskellige lerprøver, altså hvor jeg har været ude og grave op i Kisserup i en have og fundet noget ler, som er blåler, men som så ser sådan der ud, når det bliver brændt op til 1250. Og så har jeg brugt almindelige murstensler, altså fra mursten. Det her det er sådan noget, jeg har fundet på stranden, men det er jo så en gul mursten, som også er blåler. Og her er der så en rød mursten. Jeg har lavet en jordsøjle. Et udsnit af en jordsøjle, der er min fortolkning. Jeg har drejet dem i sektioner, som sådan nogle perler. Og så har jeg leget med ler, som er gravet op fra Kisserup. Og det andet er blåler, som er brændt højt op, som så også får den her gulbrune. Der er askeglasur fra min egen brændeovn. Og det er alt sammen med til, at jeg kan lege med strukturer og har lavet aftryk af fossiler og sådan noget i leret. Mange år, der arbejdede jeg med maleri, tegning og maleri, men inden for de sidste 10 år, der er jeg godt gået meget over til at arbejde med tekstiler. Da vi snakkede om jordnær, så dukkede der et ord op hos mig, der hed jordlod. Og det er det, jeg prøver at demonstrere i det der værk. Mit udgangspunkt var, at det skulle være jordlod. Og det kan publikum så bagefter sige, at det oplever vi ikke med det. Og sådan er det bare, at det taler for sig selv. Det kan bare være min oplevelse af, hvad det skal være. Ikke? Og det ser jeg også som jordlod. Altså nogle felter hele tiden, der går igen. Hessian, det er lavet af et fibermateriale. Eller lavet af fiber. Og når man læser om, hvorvidt det kan vaskes eller ej, så står der ved, at man kan vaske det forsigtigt. Og under ingen omstændigheder centrifugere det. Jeg har ligesom brugt de der regler, hvorvidt man kan vaske det eller ej. Det har jeg gjort mange gange, og så har jeg centrifugeret det. Og så opstår formen sådan her i materialet, når det har været centrifuget. Og efter den behandling med vask og centrifugering mange gange, så opstår der så har jeg så valgt 2 farver og ligesom blande her, så opstår der en ting som den her. Og det kan man så arbejde videre med, om det skal være noget skulpturelt eller hvad man vil. Og det er meget sjovt, når man arbejder så kraftigt med sådan et materiale, så kan man til sidst faktisk se de der plantefiber, som der har været udgangspunktet. Og det kunne være et bestemt sted, man står derude, men det kunne også være mange forskellige steder, så jeg tænker, jeg har det fint med, at jeg får
en fornemmelse af at være i landskabet, men dem, der kigger på det, får måske også en anden fornemmelse af et landskab, som de har kendt, eller et landskab, som en beskuer kommer i og kender sig selv i. På udstillingen Jordnær har jeg valgt maleriet som udtryksform. I starten var det selve jorden, jordens liv og bestanddele, som trak mig. Mikrober, spor og lag. Helt tæt på. Mykorrhiza, svamperod. Men efterhånden fik jeg lyst til at bevæge mig mere ud i landskabsabstraktionen. Med udgangspunkt i vores udvalgte sted, Stenærgård i Kisserup. Jeg samler indtryk. Udsigten over markerne. Mærker jorden under fødderne, vinden i håret. Fotograferer og tager indtryk og sanseoplevelser med mig hjem. Men jeg maler langt fra fotografiske skildringer, nærmere landskabets, vækstens og vejrets skiften. Det er også på en måde sindens landskab, landet omkring mig og landet inden i mig. Når jeg maler, bliver jeg en del af jord og himmel, af fortid og nutid. Farverne ændrer sig i takt med årstidernes skiften og vejrliget. Maleriet er måske en mark i Kisserup, måske en mose nær Kattinge. Det er ikke enten eller, men både og. Det skal ikke være for planlagt. Der må gerne være en vis vildskab i det. Noget uro, og gerne så beskueren får lyst til at gå på opdagelse. Maleriet opstår som en slags tidsaflejringer. Noget opstår, noget går til grunde, men noget bliver også tilbage. Til udstillingen herovre har jeg lavet nogle xerografitryk, hedder de, blandet sammen med linoleumstryk. Der har jeg taget nogle billeder af brolægningen. Det hedder Stenærgård. Så jeg har taget billeder af brolægningen, og så har jeg leget med det på forskellige måder. Og så har jeg tænkt mig på jorden og jordvæsener. Så jeg har lavet de tre øverste, og det er selvfølgelig de dernede. Den der er mere en historie om jorden med en gravhøj og ting ind under jorden, men det er også nogle søer, fordi gården har lavet 3 søer. Jeg kan godt lide at arbejde på hårde plader, fordi så kan jeg rigtig kratte i det. Og så kan jeg lægge tykke lag og kratte i lagene, og så trykker jeg ovenpå med noget linoleumtryk eller stempler. Så jeg får lavet en overflade med brug af ligesom trykteknikker, så jeg blander maleri og tryk sammen. Og det er med akryl, og så kan jeg godt lide at kratte. Jeg kan godt lide tykke lag, og så kratter jeg i det, og så arbejder jeg i flere lag oven på hinanden. Det er alle sammen sådan noget væsener. Måske er de også ude i rummet. Jeg ved ikke, men det er meningen, at de skal være under jorden. Til udstillingen i orangeriet, som hed Frugtbar, havde jeg en masse rødder med, blandt andet. Og her har jeg taget et billede af det er nogle tomatrødder fra drivhus og vendt dem om, så det ligner nærmest træer og har en hel masse karakterer. Det er sådan dansende figurer. I mine værker, der arbejder jeg med erindring. Og derfor så var det også naturligt for mig at stille mig selv det spørgsmål, om jord kan huske. Meget inspireret af Marcel Proust-bøgerne På sporet af den tabte tid. Men mit jordværk handler ikke om jord, men jeg bruger det til at undersøge og sætte fokus på svære problematikker. En undersøgelse af verden, en undersøgelse af erindring. Jeg kan godt lide tanken om, at jord kan huske. Og jeg tænker tit, at landskabet det er sådan jordens måde at huske naturens kræfter på. Og at den dybt i muldet og sit eget mørke, der gemmer den hele menneskets historie, kan jord huske. Det har jeg ligesom tænkt som sådan en poetisk fabulering over, hvad vil det sige at erindre. Erindringen ligger ofte i bevidsthedens meget dybe lag, og jeg tænker, at min hukommelse ofte ligner jordens geologiske lag.
Erindringen er også små øjeblikke, og jeg går sådan og samler på små øjeblikke. Det kan være sådan en kaffeplet, en knap, man lige har tabt, og en tændstik, der er afbrændt. Og man kan lige huske det øjeblik, hvor der kom en stenkast på ruden. Det er de der øjeblikke, hvor tiden står stille. Og så tænker jeg, altså, at når vi erindrer, så sker det som de der små øjeblikke. Så bliver det også bevaret i vores bevidsthed som små glimt. Til vores pop-up-udstilling på Sæby Skole handler mine værker om H.C. Andersens eventyr, Den lille Idas blomster. Ida, hun siger om de visne blomster, blomsterne er jo døde. Et barsk eventyr om livets korthed, og det er døden af noget, som vi alle vil møde. Andersen skrev det til den 5-årige Ida, da hendes mor var ved at dø. Idas bedsteforældre byggede Sæby Skole, og H.C. Andersen var tit på besøg her.